Lave din bedste. Højbrønd. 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 Jeg har lige spillet Ramus. Ja. Det er ikke så godt. Ja. Det er ikke så godt. Ja, han er tårnet. Ja. Under jeg går ind. Jeg tårner. Der er ikke der med dig, min ven. Nå ja. Der fik jeg dig lidt, Mads. Jeg blev sgu lige pranket. Kan du lige have det der på video, eller hvad? Er du klar? Så er det, min ven. Så fyrer du bare op. Okay. Værsgo, Mads. Det var til dig, Mads. Det var til dig, Mads. Værsgo. Tak for i aften. Oh shit. Er du sgu bare?